fodboldholdet, når man ikke rykker dommerne, det tror jeg ikke om at sige, hvad gør vi ved det? Og der, du har en gennemsnitsalder på 45 år, hvor de skal stoppe internationalt. Og der kunne man godt sige, at i dansk fodbold dømmer de videre efter deres bedømmelser. Så nu Claus Bo, der dømmer på dispensation. Så hvis nu Fisker og Milton og Stadsgaard, de har fået Mange ude på brugerne med så strøm. er de været stoppet så til det. Og det er det, der har Må jeg godt det? i mange år efter. Derfor hvis det bliver siger, vi beholder dommerne lige så længe, som deres bedømmelser er gode nok, og ellers så ryger de ud sammen med Henrik Prikkel og hvem der ellers har røget ud det seneste år. Det vil være løsningen. Det har vi jo også bedt om. Vi har jo bedt om, at Claus Bo skulle fortsætte, fordi vi synes alle sammen, at Claus Bo er en rigtig dygtig dommer. Så kan man lave dem som generalregel. Ja, ja. Men vi får bedre dommere, hvis vi giver dem vores tillid, hvis vi udstyrer dem med autoritet, så får vi dygtigere dommer. I'm watching TV, I'm a TV, I'm iPod. Skal både fra forbundsside og fra Det giver ingen trænernes mening. side, fra spillernes side, der skal der ytres langt større respekt over for den forbandet svære opgave, det er at være dommer på det højeste niveau. Og der er andre, der